Hej, vi har her øvelse 5 om lineære regressioner, og vi har den her tabel, der beskriver forholdet mellem den relative fugtighed procent og den følte temperatur i Celsius. Og den her undersøgelse, den er ligesom baseret på et gennemsnit ud fra 10 forsøgspersoner. I den her model, der kan den her sammenhæng ligesom beskrives med den her funktion, vi har her. T er lige med k gange r plus t0, hvor altså ligesom y er lige med a gange x plus b, ikke? Hvor at t her er den følte temperatur, og k det er, ja, man kan vel kalde en slags konstant for hvor meget den følte temperatur stiger per luftfugtighed, vi går op med 1, altså hver per procent luftfugtigheden stiger. Og R, det er så luftfugtigheden. Og T0, det er den temperatur, vi har til at starte med, som i det her tilfælde jo er 17,7. Okay, så i opgave 1, der skal vi undersøge med den her beskrevne model, som vi har sagt her. Den passer med tabellens data. Der er herinde i Inspire, at jeg har lavet en linje her. Jeg har ligesom herover, der har jeg indsat alle, her har vi altså den fugtigheden og den følte temperatur, og så har jeg bare indsat de tal, som vi har fået at vide, og fået Inspire lige til at lave en linje herover med den følte temperatur på y-værdien, som altså på y-aksen, og fugtigheden på x-aksen. Og det er grundet jo, at vi jo herover har en følte temperatur som t. Det svarer til y i den her. Y er lige med a gange x plus b. Da det jo ligesom er det samme. Det er jo den her overskrift for en lineær funktion. Ja, hvor at, vi kan se, at den passer sammen med her k og a og r, x og t0 og b og så videre. Vi kan så se her opgave 1 af, om det passer sammen. Der kan vi se heroppe, altså vores b-værdi, der hvor den vil skæmme aksen, hvis x er 0, lige her, der den har vi til 17,7095 ifølge den her tendenslinje, og den reelle er 17,7 grader Celsius. Så vi kan sige, at den passer faktisk rimelig godt. Altså vi har en R i værdi, der er ret tæt på hver 1. Den er over 0,95 i hvert fald. Og ja, det vil så sige, at den passer meget godt sammen med det her, som vi har her. Yes. Så som jeg sagde her før, det var det her med, at K det var den her konstant for stigningen af den følte temperatur per procent luftfugtigheden, den stiger, og T0 er den her startværdi for den følte temperatur, ja. Det har jeg ligesom sagt, okay, godt nok. Og så har vi her opgave 2, lige her, hvor vi skal finde de her tal, K og T0 ud fra tabellens data. Og ja, det er jo så rart, at det gør Inspire jo for en, for det, når man laver den her tendenslinje, så fremsiger den jo ligesom den her overskrift for linjen, som vi ligesom har fået på den her tendenslinje, som selvfølgelig jo ikke passer 100%. Det er jo en tendenslinje, den bedst mulige lineære forskrift. Men her, der har vi så bestemt K til at være 0,078571, og det er jo simpelthen bare aflæst lige her, hvor at, vi kan jo se her i vores forskrift for en lineær funktion, at i det her tilfælde, der er K faktisk bare det samme som A, og det her det er jo A-værdien, vi har fået opgivet her, så derfor må K ligesom være det her, som ligesom så beskriver, at for hver gang luftfugtigheden stiger med 1%, så stiger den følte temperatur med de her 0,07851 grader Celsius. Yes. Og så T0,
Den er bestemt til 17,7095 grader Celsius. Ja, det var som sagt, det var ligesom den her starttemperatur, som vi havde. Altså den følgetemperatur, når x var 0, altså når luftfugtigheden var 0%. Og ja, den har vi igen bare aflæst herovre som B-værdien, fordi altså, når vi laver den her tendenslinje, så bliver vi nødt til at gøre sådan, fordi hvis vi havde haft to forskellige punkter, ja, så kunne vi jo bare have brugt de her forskellige ligninger for at finde A og B, men det kan vi ikke, når det er mange forskellige. Så bliver vi nødt til at lave den her tendenslinje og se på den her forskrift. Ja, så der har vi ligesom T0 og K som A og B. Yes. Så går vi videre til opgave 3. Der har vi her spørger, hvor stor den følgetemperatur vil være, hvis den relative luftfugtighed er 100%. Så går vi jo selvfølgelig bare ind og bruger den formel, som jeg lige har nævnt. Her T er lige med K gange R plus T0, som jo ligesom den her. Og så indsætter vi jo bare de værdier, vi kender. For det vi skal finde ud af, det er T, altså følgetemperatur. Og så indsætter vi A-værdien, altså den her konstant for hvor meget temperaturen stiger per luftfugtighed. Når luftfugtigheden stiger med 1%, og så ganger vi med 100, fordi vi har fået at vide, at vores R-værdi er 100. Altså at luftfugtigheden den er 100%. Og så lægger vi B-værdien til, altså hvor den skærer på y-aksen og x0. Og den havde vi jo bestemt her før til at være 17,7095. Så så er det jo egentlig bare at regne det ud. Og så får vi, at en følgetemperatur vil være 25,5666 grader Celsius, hvis at luftfugtigheden den er 100%. Så ja, det var faktisk den opgave. Så går vi videre til opgave 4, hvor at de simpelthen spørger, hvad den relative fugtighed ifølge den her model vil være, hvis en følgetemperatur er 20 grader. Ja, det skal jo lige siges også her i den forrige opgave, at det her er jo selvfølgelig en tendenslinje, så den afviger selvfølgelig en lille smule, men det her det er jo så præcis som det bliver. Ja, men ifølge den her forskrift, som vi har fundet frem til, eller som jeg har fundet frem til, så er det også den vi får i træerne. Og så her i 4'eren, der siger vi jo bare, der gør vi bare ligesom før, men nu er det et andet tal vi kender. Nu er det T vi kender, altså y-værdien, altså den følte temperatur, for den skulle nemlig være 20 grader, det fik vi at vide i opgaven. Så vi indsætter simpelthen bare 20 på T's plads, og så siger vi at lige med A-værdien, som vi bestemte før, gange R, som nu er den ubekendte, som vi skal finde ud af. Og så har vi og så skal vi huske at lægge de her 17,7095 til, som ligesom er B-værdien. Ja, temperatur, som, altså den startfølte temperatur, kan vi kalde den. Og så kan vi egentlig bare få en spire til at isolere R for os, ved at bruge den her solve-funktion. Men den egentlig gør, det er jo faktisk bare at trække den her B-værdi fra på begge sider, og så bagefter at dividere med A-værdien på begge sider. Og når man så har gjort det, så får vi at R, altså luftfugtigheden, den relative luftfugtighed vil være 29,152%, hvis at vores følgetemperatur er 20 grader. Så det var faktisk egentlig det, tror jeg. Jeg tror ikke der er så meget andet. Vi har de her, jeg kan lige prøve at skrive det igennem. Jeg har selvfølgelig ikke skrevet det hele ned her, kan du se, men det var også fordi, at jeg har nævnt en masse af det. Og så synes jeg ikke, det er nødvendigt at så skrive det. Yes. Så har vi de her forskellige afhængige og uafhængige variabler. Altså x og y, som er uafhængige, og a og b, som er
afhængige variabler, da det er et tal, vi får at vide. De her opgaver, hvor vi fik at vide, at det var her i første tilfælde, der fik vi at vide, at R det var 100, og i andet tilfælde, der fik vi at vide, at T det var 20. Heroppe kan vi også se sådan, ja. Fint, det var det. Yes. Hej.